Ja, jeg kan godt se, at der sidder nogen der bag, og ikke tro, at du sagde, at du var faldet. Det gik bare så rundt, så. Der var den. Og få den så sammen op. Okay. Åh, oh, ja, og ham der er væk. Der var den, og hun slækker den lige ren. Det skal være. Er det så handen, den der, eller det er det? Det er alfahanden, ja. Det er så ham. Det var skal ikke der en, nej. Så får du så ham op, så ind i vejen. Ja, hun slikker den lige. Ja. Det ligner, hun beder ikke. Ja, det er dejligt. Alt det der er jo skønt. Hun får bare gået ind i huset. Ja. Og nu har hun også valgt det mindste hus, vi har. Hun har knap på en vejr med. Ja, hun spiser sig. Det er navlestrængen, eller hvad? Ja. Så kan du godt samle op nu, Rolden. Var det en dødfødt, eller hvad var det? Nej, jeg tror ikke. Nej, nej. Ja, nu løfter hun. Der er det med bæser. Ja, ja, der er liv i en. Kom nu. Det var bare en del varme lige. Ja. Ja, det var godt. Sådan. Så må man pikke væk, så er det her. Ja. Nå, nu har jeg set de to andre. Hva? Nu har jeg set de to. Kom så. Ja, det er rigtigt. Nu kan det lige stå godt.